Vornæs Rundt Marathon. 17. april 2016. Vi har løbet 11-12 km. For fællesskab af kongen af marathon ultraløb. Han er vanvittig. Han løb 70 km sidste uge, og bare de 27 går for at varme op. Men han får kamp til stregen det. Brækker mig. Brækker mig. Så er vi på 16. Og Carsten har problemer med at følge med. Vi tager lige en rundt mere. Så har vi løbet 20,5 i 1,52. Carsten er stadigvæk med, men han skulle lige ud og tisse. En lille tår. Men han henter mig nok, hvis han er rundt mere. Så er vi på 25 km. 2 timer 16. Sidste rundt løb jeg ind. Carsten skulle tisse. Han så jeg ikke. Han ligger bag ved mig. Han kommer nok tonsende om lidt. Fordi jeg kan godt mærke, at en højre fod den begynder at smerte. Men pyt, der er kun 15-17 km tilbage. Vi er Aerobo, og vi skal have billeder af Marstalfærgen. Skal det? Michael og Carsten, som jeg nævnte før, han har selvfølgelig hentet mig. Den skiderik, det tog 1 minut. Så gennemførte vi lige depot. Jeg fik noget sludder, jeg kan snart ikke tænke mere. Fik lige en kort banan. Ja, det vil så sige en halv banan. Carsten, han er et eller andet sted her. Godt løbet, Kurt. 10 km igen. 12 km. 12 km, vi løb 29,38. 2 timer 42. Pace 5,31. Så er der grillpølser og øl selvfølgelig. Der er store beskidte grillpølser. Det er det, vi løber for. Nogle de går bare ned og køber dem. Men vi giver 50 kroner for at løbe 42 km og 200 meter. Og får gratis pølser og øl. Hvor jeg løb 33 i 3 timer og 5 minutter. Jeg har pisseondt nu. Det må være muren. Nu kommer jeg ned til målområdet, og så er der 2 runder tilbage. Hiha! Jeg er på 35. Jeg synes, jeg får flere og flere pauser. Jeg har løbet 3 timer og 19. Pace 5:38, det er stadigvæk en god pace, men jeg tror ikke, jeg kommer under 4. Jeg har... Ja, så jeg har 7 km tilbage. En presset mand nu. I hvert fald lige den her rundt, så er jeg på den sidste, så går det nok. Men dejligt vejr. Jeg er lige rundt 37 km, og jeg løb 33. Det betyder, nu regner jeg lige. Jeg har 5 km tilbage. Det har jeg faktisk en halv time til. Det giver mig sgu lige pludselig lidt energi. Jeg er over at hente Kim Hamrik. Jeg tror, det skulle være en tornado, der kom. Jeg var lige klar ved ryggen, så jeg fik lidt medvind. Men jeg kan godt mærke, at jeg skulle få tykt til det. (38, 49). Det vil sige 4 km. 4 km tilbage. Det har jeg 20 minutter til. Hvis jeg nu skal stresse efter uret. Men jeg kan også bare vælge at nyde det. Kramperne er begyndt at prikke lidt. Jeg vil gerne have, jeg lige måske kunne sætte spurten ind til sidst, men
Så tror jeg, hvis det ligger i vejkanten. Jeg skal passe på krammer nu. 39,5. Der er lige tit en reklameblok. Det er Danske Bank. Og løber vi nye Skechers Gold Run Ultra. Det er faktisk kun 3-4 minutter, tror jeg, ude i dem. Det skal meget godt. Så har vi Sepp. Hue og bukser. Og strømper selvfølgelig. Men kører godt lige pludselig. Der er også kommet musik i ørerne. Jeg vil undlade at synge med. Det tror jeg også, I vil sætte pris på. 3 timer 47. Jeg tror, jeg får en god tid. Her var en krampe. Men pas på. 41:10. Det er 1 kilometer tilbage. Det er sidste klip før målstregen. Men jeg har løbet 3 timer og 56 minutter. Jeg får kramper hele tiden i venstre læg. Så det er pivlort. Men jamen, jeg kommer ud på et stykke med modvind. Det er rigtig dejligt. Op ad bakke modvind.